Vand. Kilden til liv. Du vågner, bader, drikker, brygger. Og hver gang er der mixer der for dig. Vi er en del af dit liv og dit hjem. Med design, der passer til dig og det, du kan lide. Design ligger i vores danske DNA. Og vi giver hverdagens brugsgenstande særlig kærlighed. Vand er en ressource, vi skal værne om. Vi udvikler tidløs design og løsninger, der holder. Så vi er med til at mindske spild og overforbrug. Vi er en del af dit liv. Og en del af din dag. Med funktioner, der giver mening. Og design, der gør dig glad. Vi er lige ved hånden. Altid.